Goddag og velkommen her. Mit navn er Jørgen Weisel, og du er selvfølgelig budt velkommen til gratisforedrag.dk, hvor det handler om at oprette sig som foredragsholder og få dit indlæg. Det, der kan være rigtig dejligt, det er, hvis man på forhånd har skrevet sit foredragstekst, altså ikke selve foredrag, men den tekst, som man godt vil sælge det på, her på hjemmesiden. Så kommer det til at stå herovre til højre, og jeg skal nu vise dig, hvordan du opretter sådan en her. Og det du starter med, det er egentlig, hvis du har tilmeldt dig heroppe på e-mailadressen og dit første navn, fornavn, så har du også fået en kode til, og som du kan bruge her. Hvis du ikke har, hvis du er helt ny bruger, og du gerne vil oprette nu dit eget foredrag, så klikker jeg her på registrere, og så går du ind og opretter dig her med et brugernavn, som du kan huske, og en e-mail, som selvfølgelig er din egen, gmail.com, og så siger du registrere. Det næste skridt, der så sker, det er, at nu bliver du så bedt om at komme med, se nu står den her, registreringen er færdig, tjek din e-mail. Og der skal jeg lige huske at sige til dig, at du skal også lige tjekke din spam-mail. Og den kan ske at være røget i spam-boksen, det har vi i hvert fald allerede været udsat for ved en af foredragsholderne. Her har vi så står der WordPress her, kan du finde den på, og gratis foredrag. Og det jeg gør, det er lige med musen markere her, siger Ctrl-C, altså for at kopiere. Og så skal jeg jo huske mit foredragsholder, det er med stort F. Og så er der et link her, jeg kan klikke på, sådan at jeg nu bliver omstillet direkte til, login foredragsholder. Og så havde jeg jo husket den her, og der kan jeg så sætte klik her til at huske mig, eller login. Så nu er du faktisk rigtig, rigtig godt på vej. Fordi det du får nu, det er din profil. Og din profil, den handler om, at heroppe kan du vælge, hvad farver du vil have omkring dig. Men den vil jeg anbefale dig at fylde ud her, sådan at du får de her tekster med. Kaldenavn kan du gå ind og ændre her, hvis du har lyst. Og webside, det kunne da være en rigtig god idé at tage den også. Og der er noget autofyld her, som vi to ikke skal bruge. Nu hopper jeg vist lige ud af noget her, det må du undskylde. Nå, vi skriver forretning, og den var der. Og så klikker jeg i stedet for den her gang. Og selvfølgelig et telefonnummer til mig. Og så en beskrivelse af mig selv, og jeg kan lave et lidt lettere kodeord hernede. Og så husk at trykke her på opdatere din profil. Så har du opdateret din profil, og den kan du så bruge ude nu her. Så har du noget, der hedder kontrolpanel, den skal vi ikke bruge lige nu. Og så har vi noget, der hedder aktiviteter. I aktiviteterfanen kan du se, her der kommer en, der hedder aktiviteter. Nu kommer den her ud til venstre. Og der er en, der hedder tilføje ny aktivitet. Det må jo være det, vi skal. Events tags, det er jo så, hvad for nogle kodeord, vi skal give til Google. Steder, hvor altså der, hvor det bliver afholdt. Og gentagende gange events, der kommer. Eller aktiviteter. Og hvad reservationer har jeg fået. Så det vil du sige, alle de her ting kan du altid lige smutte ind med dit brugernavn og din password. Og så se, hvordan går det med tilmeldingen. Det kan du på alle tider af døgnet. Og du kan også udvide og ændre ting. Vi skal tilføje en ny aktivitet nu. Den klikker jeg på. Og så kommer der simpelthen, hvis du kender lidt til WordPressen, så vil du kende den her rode. Og ellers så vil jeg lige gennemgå den med her. Du skal selvfølgelig have lavet en fængende overskrift. Og hernede i det store hvide felt her, der kan du skrive ligesom du gør i en almindelig Word for eksempel. Eller altså tekstbehandlingsprogram. Og der kan du gøre det fed og kursiv og så videre. Og du kan lave punktformer, og du kan indsætte billeder, og det vil sige, så skal du først lige hente dem hjem. Du kan også, hvis du er mere til HTML, altså til selve internet, skal vi sige Hypertext Markup Language koden, så er du velkommen derover også. Det kan være nødvendigt, hvis du skal tilføje for eksempel en video inde i det her. Nå, herover til højre, der står når, hvornår, altså from, og der vælger du så, hvornår det er fra til. Lad os nu prøve at se her. Det foredrag, vi vil lave, det vil vi lave fredag i morgen. Og det slutter og starter klokken hvad? Jamen, vi starter lige med, at det starter klokken 9 og slutter klokken 10:15. Så har der været tid til nogle spørgsmål. Og alle dage vil jeg ikke krydse af, fordi det er det ikke. Og jeg kunne egentlig trykke på udgive nu, men det er lige tidligt nok.
Så skulle det være stedet, og der vil jeg så sige her, men ellers, hvis vi tager den her med stedet, så er det jo så det sted, jeg vil holde mit foredrag. Og det kan jeg jo så kalde her, det kunne så være Hotel Opus for eksempel, eller det kan også være her på mit kontor, og så videre. Det skriver vi her, hvor det er hos, at det er JH Group, APS, eller via webinar på nettet. Og så kan jeg jo skrive adressen her, og så videre, nedad, og hvor det nu er, vi afholder det her. Og hvilken by selvfølgelig, og du kan se, det er så smart Google derovre. De er i gang med at finde ud af, hvor er lige det her henne, og viser det så lige, det så med i Danmark. Og så kan du lige så godt lige tage den her, men inden vi går videre, nu har vi så været i gang hernede, så synes jeg lige, vi skal have, nu har jeg forberedt det her en lille smule, så jeg har snuppet en overskrift her, jeg håber, du synes, den er god. Og så går vi ellers videre her. Overskriften kopierer jeg ind her. Og hele min tekst her, den har jeg sørget mig også stående. Så der tager jeg simpelthen teksten her og siger copy og går over i teksten igen og siger sæt ind her. Og så kan jeg nu ellers begynde at danne den til med de ting jeg nu vil. Men tilmeldingen det klarer vi jo på nettet. Det der er smart i det her, det er at du er fri for selv at styre nogle ting. Det gør det her system for dig, og det gør det ganske gratis, sådan at du kan se hvor mange tilmeldte der er, hvem der er tilmeldt osv. Nu står så midt her, og der kunne godt være at jeg skulle gøre det lidt større og tykkere og så videre, og det kan man så ellers arbejde med alle de ting her. Godt, jeg har beskrevet mit foredrag. Jeg tror lige, jeg tager og gør det, at jeg ved nemlig, at lidt senere skal jeg bruge så skal jeg bruge noget tekst, og der tror jeg tager den der som og kopierer den, og så ruller jeg ellers nedad her, og så kommer der nemlig hernede, sådan at Google har lettere ved at finde lidt om det, og jeg skal lige op og hente min overskrift her og copy der, Ctrl C, efter jeg har markeret det, sige Ctrl V her, og så kan jeg komme nogle nøgleord ind her. Der er jeg så lige en smule fræk lige nu, for jeg tror ikke de kan være der alle sammen, men dem knalder jeg lige ind. Sådan. Og så har jeg kun én ting at rulle lidt op igen. Jeg skal tilmelde mig, sådan jeg kan få lavet nogle billetter her. Og der kan du se, der er lige nu, det er gratis, så mange, der er 10 af 10, og 0 pladser reserveret. Hernede, der kan jeg sige, der kan maksimalt være 30 her. Men jeg redigerer lige, så jeg kalder det en standardbillet, og lær at udvikle gratis foredrag. Og så en beskrivelse måske ind her, pris det er jo 0 kroner. Og hvor mange billetter har jeg i alt? Ja, men jeg synes egentlig, at vi kan nok lige være 15. Nu kommer jeg til at hoppe lidt over, fordi jeg kommer til at hoppe over, hvornår... så jeg skal lige redigere igen. Jeg laver faktisk en lille fejl, fordi her kan jeg beslutte, hvornår du kan starte med at købe billetter, og hvornår du slutter med det. Og om man vil have nogle maksantal og sådan nogle ting. Nu er den stort set færdig. Og udgive. Ja, læs lige korrektur en gang for din egen skyld. Og sige udgive, hvis du er klar. Og det var vi to nu jo. Så kan vi lige tjekke lige om 2 minutter, om den ellers er her. Og vi kan selv gå ind og se ændringerne her. Hvis du er tilfreds og færdig her, så vil jeg gøre det. Jeg går herop i Hejse foredragsholder, eller hvad du nu måtte hedde her, og sige log ud. Og så synes jeg egentlig, vi skal lige prøve at se på forsiden. Ja, jeg kunne også bare trykke på linket her tilbage til gratisforedrag.dk. Så nej, gratis foredrag øger omsætningen. Lad os prøve at klikke på den og se, hvad der sker ved den. Den er fremme og klar nu her, og det er på Agertoften 6.
Og der er så med lige en beskrivelse ned her, som jeg lavede før. Og du kan se, at her kan man som gæst booke sig. Og det man skal skrive hernede, dine gæster, det er først, så starter du med at sige, hvor mange billetter vil du have. Ja, jeg skal desværre kun bruge en. Og så kan dine gæster, det er ikke noget, du skal gøre det her, men det er bare for at vise dig, hvordan systemet fungerer. Jørgen Weisel, og eventuelt telefon, og en e-mail, og den var der, kommentar, hvis der er brug for det. Og så indsender jeg så min reservation nu. Og se, denne e-mail eksisterer allerede i vores system, så er jeg nødt til lige at tage en anden e-mail, og det er kun fordi, jeg er jo oprettet inde i systemet. Men det er den nye bruger normalt ikke. Så gratis, godkendt, bum, var jeg lige ved at sige, og det er jo fint. Og de kan selv, det dine gæster nu kan, dine tilhører, de kan selv gå ind og regulere på det her, forstået på den måde, at de kan gå ind og se det her. Hvis det nu er dig, der siger, jeg kunne egentlig godt lige tænke mig og se, om jeg har fået nogle tilmeldinger, så tager du gratisforedrag.dk, så går du ind under foredragsholder, det var mit brugernavn, og så havde jeg en kode her, som jeg lige kan hente herover. Hvor var det, jeg havde den? Kan du huske det også? Ja, nu havde jeg den jo tilfældigvis ved at have den her på min Gmail. Og den var lige heroppe. Og det du kan se her, det er, at nu kopierer jeg lige den, men lad os lige prøve at gå tilbage, fordi det var egentlig det, jeg godt vil vise dig her også, at systemet er faktisk ret smart. Nu gik jeg lige en tak for langt tilbage, vi tager lige en Gmail igen, så får den lov at se. Så er der allerede kommet fra gratisforedrag.dk JH Group, det er mig. Jørgen Weisel, det er det, Weislet har tilmeldt sig gratis foredrag, øger omsætningen, og booket en plads, der skulle så have stået en enkelt. Det er nu reserveret en plads, og der er 14, der er ledige. Du er velkommen til at fylde bilen op, og det er jo altså mig som gæst, der får den her. Så det er jo lidt interessant. Godt, men hvis det nu har været din mail, eller undskyld, det her er jo symboliseret ved din mail, så har du fået den her, men din gæst får en mail til om at logge sig ind her, eller og se, hvad der er sket her. Tilbage til gratisforedrag.dk. Se, vi skal lige prøve at komme ind og kigge den her, så vi siger en med kodeordet der, og så logger vi ind. Og så skal du herop til højre og sige kontrolpanelet. Og så er der aktiviteter her, heldigvis. Og gratis foredrag øger omsætningen. Der er reservationer her. Lad os prøve at klikke på dem. Der er en, der hedder Jørgen Weisel, der har meldt sig gratis foredrag øger omsætningen. Han har den mail, han har det telefonnummer, og han har bedt om en plads, og den er godkendt. Og ham kan du så afvise, redigere slet her, hvis du har. Men det er jo, får du forhåbentlig ikke brug for. Og det du kan se her, det er, at jamen ellers så kan du gå ind her igen og tilføje nye aktiviteter osv. Jeg logger mig lige ud en tur, og det gør jeg ved at trykke her på log ud og sige tak for i dag. Og det var så, hvordan du opretter dig som gratis foredragsholder. Men husk lige en vigtig ting. Det link, som du kan få det flere forskellige steder, nu går vi lige tilbage, det kan vi gøre hernede. Det er faktisk sådan, at det link der, det kan jeg lige vise dig et lille trick, hvordan du kan bruge det på din egen. Du kan nemlig sige gratis foredrag, klik her på, øge omsætningen, og så kan du klikke herop og sige Ctrl C, eller Ctrl A og Ctrl C, og så kan du ellers gå ind i din e-mail og lave en ny mail til alle dem, du nu vil have med. Og så kan du så skrive her, fortælle om, velkommen til jer, jeg håber, I vil alle sammen. Det er en måde, så send den mail rundt. Jeg skal nok komme med et eksempel på, hvordan man kan bygge sådan en mail op. Og du kan se her, at jeg som administrator har fået at vide, at der er kommet en ny foredragsholder, og han har den og den mail. Nok om det. Men det næste, der også er vigtigt, det er, at du kan gå direkte herind på dit Facebook, og så kan du gå ind og trykke på Facebook, og nu kontakter den selvfølgelig Facebook, og så kan du dele det her link nu, og så er det foredrag her, som vi deler inde på Facebook. Og når jeg kan jo komme med en kommentar til, hej alle venner, og husk at gøre det offentligt heroppe, og så tryk på del.
så vil alle dine Facebook-bekendte, venner og familie og så videre se den. Og det sker der jo ikke noget ved, fordi de kan jo bare finde ud af, om det er noget, de har lyst til at melde sig til. Det samme kan du gøre på Twitter. Du kan se her, der er alle de her forskellige, hvor du kan gå ind, og du kan også gå ind og lave et bogmærke til dig selv her på den. Og hvis du er med i MySpace, eller Dig, eller Twitter, har jeg sagt, eller Stumbling Upin, eller Delicious og Google+, så, og her er selvfølgelig også, du kan gå genvejen ind via mail. Og der kan også se, der er Yahoo Mail og Gmail og Hotmail og Anymail og så videre. Se, nu er det lidt smart det her, fordi den har så lige kopieret de her ind, også med din. Og så siger den så, hvad den er sendt som. Det kan du bare slette. Og så kan du ellers skrive videre her, og så sætte alle dine venner på. Nå, jeg håber, det har givet dig nogle idéer til, hvordan du kan markedsføre det. Tak for nu, og held og lykke. Jeg glæder mig til at se og høre, og dit foredrag, en af de næste videoer, der kommer, det er, hvordan du gratis bruger AnyMeeting til at snakke med dine kunder også. Så tak for nu, og held og lykke.